Vi har en sætning, hvor først vi antager, at g er differentiabel i x0, og f er differentiabel i y0 er lig med gx0. Og her så gælder, at den sammensatte funktion f gx0 er differentiabel i x0 med differentialkoefficienten f bolle g differentieret x0 er lig med f gx0 differentieret er lig med f differentieret gx0 gange g differentieret gx0. Ja. Og så har vi først her, vi skal bevise, at g er den indre funktion, hvor y er lig med gx, og f er den ydre funktion, som så er z, som er fy, som er lig med fgx. Og først har vi her den indre funktion, hvor vi har x0 og x0 plus h, hvor vi så på, som vi har på x-aksen, og så vil vi så på y-aksen have gx0 og gx0 plus h. Og det mellemrum mellem gx0 og gx0 plus h, det kalder vi k. Det har vi også skrevet herover. Så har vi altså sekanthældning her, hvor at vi har delta y, som er gx0 plus h minus gx0, divideret med h. Og når h går uendeligt tæt på 0, så vil gx0 plus h minus gx0 minus h gå uendeligt tæt på g mærke x0, altså den differentierede funktion. Så i det næste, så gør vi noget meget umatematisk, og går ud fra, at h er meget, meget tæt på 0, men ikke er 0. Og dermed kan vi sige, at gx0 plus h minus gx0 divideret med h cirka er lige med g mærke x0. Så fra før, som vi havde her før, så er k lige med forskellen mellem de to punkter i vores sekant, som så er lige med, altså fordi at gx0 plus h er lige med gx0 plus k, så må k jo være lige med gx0 plus h minus gx0. Det var den, vi havde før. Nej, det var det ikke. Så har vi her, at gx0 minus h, plus h minus gx0 divideret med h er cirka g mærke x0. Så ganger vi med h på begge sider og får derfor gx0 plus h minus gx0 cirka er lige med g mærke x0 gange h. Og som vi før havde k her, så var k lige med gx0 plus h minus gx0, som vi også har her. Og derfor kan man konkludere, at k cirka er lige med g mærke x0 gange h. Så har vi den ydre funktion, som jo er en funktion af den funktion, vi havde før. Så der har vi y0 og y0 plus k, altså gx0 og gx0 plus k. Og deres tilhørende anden akse her, z, der får vi så fy0 og fy0 plus k. Så har vi den ydre sekanthældning, hvor vi har delta z er lige med fy0 plus k minus fy0 divideret med k. Og når så at k går uendeligt tæt på 0, så vil fy0 plus k minus fy0 divideret med k gå uendeligt tæt på f mærke y0. Og så gør vi, som vi før gjorde med h, hvor vi siger, at k er meget, meget tæt på 0, men ikke er 0. Og derfor så vil fy0 plus k minus fy0 divideret med k cirka være f mærke y0. Og så har vi altså de her to funktion eller tal her, y0 og k, som vi jo også har en anden definition på, som vi har skrevet her. Og dermed sætter vi så gx0 ind på y0's plads, og gx0 plus h minus gx0 ind på k's plads. Og det har vi så gjort her. Og derfor får vi jo så her, at f gx0 plus gx0 plus h minus gx0 minus f gx0 divideret med k cirka er lig med f gx0. Og her så reducerer vi den så vi får f gx0 x0 plus h minus f
gx0 divideret med k cirka er lige med f mærke gx0. Så ved vi jo også, som før, at k er lige med, den var ikke her. Vi ved, at k også er lige med, vi ved, at k også er cirka er lige med g mærke x0 gange h, og det sætter vi så derfor i nævneren inde på den her, så vi får f gx0 plus h minus f gx0 divideret med g mærke x0 gange h er cirka f mærke gx0. Og så ganger vi med g mærke x0 på begge sider, og så får vi f gx0 plus h minus f gx0 divideret med h er cirka lige med f mærke gx0 gange mærke gx0. Og så går vi fra det her cirka til at sige går mod, som man jo gør, når man arbejder med differentiation, at f gx0 plus h minus f gx0 divideret med h går uendeligt tæt på f mærke gx0 gange g mærke x0, når h går mod 0. Og hermed har vi vist, at f gx0 mærke er lige med f mærke gx0 gange g mærke x0. Som var det, vi vil vise. Og det, som der sker fra det her punkt til det her punkt, er jo, at h går mod 0, og i og med, at den her ikke bliver påvirket af h, så forsvinder den.